af børnene. Men den kører fantastisk. Det er en gammel bil fra 1983 der. Så jeg vil bare nyde turen til Berlin, og fra Berlin, der går turen så i nat, eller i morgen tidligt til Padborg, hvor der skal danske prøveplader på. Og så skal den køres hjem til Rønde og til Lodses op og pushes efter. Og så kan det være, at der kommer ud og